Jeg vil demonstrere noget om brugen af en hjemmeside med historiske kort, en der hedder kortviseren.dk. Og en mulighed for at gå ind på den, det er at gå via Valby Lokalhistories hjemmeside, valbylokalhistorie.dk, klikke på links, og så gå ned til afsnittet om kortviseren, hvor der står, at det er en kortportal lavet af en særdeles professionel privatperson, og det giver adgang til en masse historiske kort. Det er en fordel at gå ind via Valby Lokalhistories hjemmeside, hvis du gerne vil have den forklaring med, som jeg giver nu. For her fra hjemmesiden er der link til den YouTube-video og også til nogle skriftlige tips om historiske kort på kortviseren. Men lad os gå ind på kortviseren. Altså webadressen det er kortviseren.dk. Her fra Valby Lokalhistories hjemmeside der kommer du direkte til siden om historiske kort over København. Vi kan se her, der er et kort over Københavns omegn fra 1865 af generalstaben, og ruller vi videre ned, så er der fra 1885 fra forlaget Brødrene Salmonsen. Der er Krak over 1900, og der er Pios turistkort fra 1931, og endelig så er der København 1937 fra Geodetisk Institut. Lad os prøve at kigge på det fra 1900 fra Krak, og vi bruger den her link, se i kortviseren. Så kommer vi ind på det her historiske kort. Vi kan lige prøve at zoome lidt ind. Jeg bruger Ctrl-musehjul for at zoome. Jeg zoomer ind her omkring Københavns nuværende hovedbanegård. Den ligger her omkring Tivoli der, og her står projekteret godsbanegård. Det var nemlig sådan, at i år 1900, det her kort er fra år 1900, der lå banegården ikke her. Den lå heroppe, der står banegård, og det er der omkring, hvor Paladsteatret ligger nu til dags. Men der var altså en projekteret godsbanegård her, som blev åbnet i 1901. Vi kan gå herover og kigge på historiske kort, se hvad vi har af muligheder. Og der ser ud til at være rigtig mange muligheder fra 1659, 1660 osv. Og hvis vi kommer op i tiden her, så er det fra 1900, 1912, 1931 blandt andet. Det er jo mange muligheder, men man skal kende et lille trick, hvis man vil have vist alle mulighederne, for der er faktisk endnu flere muligheder, end der står her. Og det lille trick, det er at genopfriske websiden. Websiden den kan genopfriskes ved at trykke på F5 i Windows, eller man går her, give et klik, og så tryk på Enter. Så får man genopfrisket websiden, og så kigger vi nu på historiske kort her. Og hvad ser vi så? Så ser vi, at vi har det fra år 1900, men nu har vi også et fra 1902, 1906, 1914, 1920, og så kommer vi til det fra 31, og der er et fra 1933, og et mere her, og så kommer vi til 1937. Så der er altså flere valgmuligheder her. Ja, nu kan man så klikke her og få vist de enkelte kort. Men jeg synes, der er mest styr på det, hvis man nu lukker det kort, vi har vist her. Jeg kunne få åbnet kortet igen ved at trykke her. Jeg foretrækker at klikke på plusset, hvor det står tilføj som ny kontrol. Så får man et nyt lag for oven her. Deroppe står det. Og lad os også prøve at tilføje et fra 1879. Nu har vi de to kort her fra 1879 og fra 1900. Og det fra 1879, det ligger os øverst. Her står der nedlagt jernbane. Det var nemlig sådan, at der var en jernbane fra 1847, var der jernbane fra København til Roskilde, og den gik her. Men den blev nedlagt omkring 1864-65, og stationen i Valby blev nedlagt. Så hele den her banestrækning blev ikke brugt som banestrækning i en årrække. Jernbanen her, den løb ganske tæt ved vandet, og her har vi nogle badeanstalter. Vi har en, der hedder Belvedere, og vi har en, der hedder Venedig. Sådan ser det ud i 1879. Hvis vi prøver at gøre det kort nogenlunde delvis gennemsigtigt her, så kan vi se her omkring år 1900, der var det fyldt op herude i vandet. Vi tager lige igen 1879, der var vand, og i år 1900, der var fyldt op. Der står projekteret godsbanegård. Der blev nemlig fyldt op her og bygget en ny banegård, der blev åbnet i 1901. Og kortet her det er fra 1900, så der var godsbanegården endnu ikke færdig. Vi kan også lige prøve at tilføje et kort. Lad os prøve at kigge herover på Amager-siden af området her omkring. Her står Kalvebod Strand. Det er i år 1900. I 1879 ser det sådan ud. Hvis vi lige tilføjer et kort her,
vi tilføjer et fra 1914, og jeg finder det mest hensigtsmæssigt at bruge plusset her, for så bliver kortet tilføjet heroppe. Jeg kan jo lige klappe listen over historiske kort sammen. Så nu har vi 1914 kortet heroppe, og det ligger øverst lige i øjeblikket. Jeg tror nu hellere, at jeg flytter det ned. Det kan jeg gøre ved at tage fat her. Og så er rækkefølgen 1879, 1900 og 1914. Jeg slukker for 1900, så er det 1914, vi ser her. Og nu kan vi kigge på forskel mellem år 1900 og 1914. Her har vi 1900, og i 1914 der er Islands Brygge kommet til med alle gaderne her. Fælles for alle korten det er, at vi har skydebaner liggende her på Amager. Sådan her ser det ud i 1879, og hvis jeg lige gør gennemsigtigt til 1914, så ser det således ud. Så på den måde kan man altså jonglere med kort. Vi kan også sammenligne med et nutidigt satellitkort. Hvis vi gør det her mere eller mindre gennemsigtigt, så får vi et nutidigt satellitkort og se, hvordan situationen er nu til dags. Man kan også vælge at have andre baggrundskort end satellitkortet her. Her har jeg en mulighed for eksempel at vælge OpenStreetMap som baggrundskort, og det bliver synligt, hvis jeg slukker for satellitkortet her, og jeg gør 1914-kortet mere eller mindre usynligt. Det er det nutidige kort med ballonparken her. Her kan vi så se, hvordan skydebanerne lå. Så der er rigtig mange muligheder i kortviseren, men jeg vil stoppe her i denne omgang.